Du er så dum, at du træder over trådløst netværk. Damn, I'm glad you set it off. Used to be hard. Du er så fed, at du får grupperabat i biografen. Oh, den var ikke engang særlig god, den der. Du er dum. Damn, I'm glad you... Du er så dum, at du ligner en stol.